Det sidste vi nåede at tale om, det var, hvordan en stjerne udviklede sig gennem livet. Og det vi ved jo, det er, at igennem den her fusionsproces, så vil hydrogen jo efterhånden blive sammensmeltet til helium, det vil sige, at den vil blive opbrugt. Og det betyder jo også, at når hydrogen er opbrugt, hydrogen som jo er den brændstof, stjernen skal bruge for at lyse og være varm, så sker der noget med den her stjerne. Og det der helt konkret sker, det er jo, at den gennemgår sådan en udviklingsfase. Lad os se på solen som et eksempel. Vi er her omkring. Og i starten havde man bare en sky af en masse partikler, kerner, protoner, neutroner, som igennem gravitationen samlede sig og dannede den her stjerne. Og så går den her hydrogenfusionsproces i gang. Og den fortsætter så. Men I kan se, at den efterhånden blæses op. Det er fordi, der bliver mere og mere helium, og det gør, at den bliver større. Her på det her tidspunkt er så blevet en rød kæmpe. Og det talte vi også om, at den på det tidspunkt var meget, meget stor. Og så sker der den her planetary nebula, sådan en planettåge eller en stjernetåge, hvor de yderste lag bliver skudt ud, og inde i midten vil der kun være en hvid dværg tilbage. Og efterhånden som den så køles ned, vil den blive til en sort dværg, som I ikke kan se på billedet mere. Helt generelt kan vi så se på livscyklen af en hvilken som helst stjerne, og der delte vi dem op, så vi havde igen den her stjernetåge, som dannede gennem gravitationen enten en almindelig eller en gennemsnitlig stjerne som vores sol, eller en massiv stjerne, det vil sige en kæmpe stor tung stjerne. Og så afhængig af om var det ene eller det andet gennemgik den hver sin livscyklus. Så her, ligesom vi talte om med solen, så bliver den her, efterhånden som hydrogen bliver opbrugt, bliver den til sådan en rød kæmpe stjerne. Og så, når så helium begynder at blive omdannet til oxygen og carbon osv., så vil til sidst vil den simpelthen udsende den yderste lag i sådan en stjernetåge her. Og mens det inderste bare vil være en hvid dværg, altså en lille bitte tung kerne, hvor der ikke er mere hydrogen tilbage, det vil sige, at den vil være udslugt og dø på det tidspunkt, og blive til den her sorte dværg til sidst. Det andet scenarie, det er, at det er en meget massiv stjerne, som bliver til efter hydrogen bliver opbrugt, det vil sige, at det tager massevis af år, millioner af år, ikke? Så bliver det til sådan en rød supergigant, eller superkæmpe, som eksploderer i en supernova, og der er så meget energi i den her supernova-eksplosion, at vi får dannet alle de tunge grundstoffer. Husk på i fusionsprocessen, at hvis grundstofferne var tungere end jern, så krævede det energi at smelte dem sammen. Og der er så meget energi i det her, så de bliver rent faktisk smeltet sammen, og vi får dannet de tungere grundstoffer. Og det er sådan, vi overhovedet har tungere grundstoffer i vores solsystem. Og så afhængig af, hvor stor den her stjerne var til at starte med, så bliver det enten til en lille neutronstjerne, altså bestående kun af neutroner, eller til et sort hul. Og det var et ret abstrakt begreb, men kort sagt, så er et sort hul jo en ting, der er så, eller et legeme, der er så komprimeret, det vil sige fylder så lidt og vejer så ufattelig meget, at dens tiltrækningskraft end ikke lader lys undslippe. Derfor kan vi jo slet ikke få øje på dem, fordi lyset kræver jo ligesom, at det kommer fra legemet og rammer vores øje.